Kære kvinder, som befinder sig i præklimakteriet eller i klimakteriet, overgangsalderen, før overgangsalderen, hvad vi nu kalder det. Vi befinder os i en situation, hvor vores krop og sjæl regulerer sig til en helt ny livsfase. Det er noget af et projekt for vores krop og for vores sind, og vi skal lære at acceptere, at der foregår en stor proces inden i os. Vi reagerer, når vi får alle de ret voldsomme symptomer, som ofte følger med, og som varer i en årrække, helt op til måske tæt ved 10 år af vores liv, er vi igen som kvinder i regulation. Kroppen er en fantastisk organisme, et fantastisk system, som kan hjælpe os til balance igen og igen og igen. Vi har desværre en tendens til at modarbejde vores krop og blive bange, blive stresset, tro at vi er alvorligt syge, så snart der opstår ubalancer i vores system. Meget ofte, i langt de fleste tilfælde, er vi ikke alvorligt syge, men vi er i regulation. Helt naturligt. Når vi lærer at acceptere regulationen, når vi lærer at acceptere, at vi er en levende organisme, som bølgerne fra havet, store, små. Vi er påvirket af månen. Vi er påvirket af alt det, der sker i vores liv. Og ikke mindst af alle vores hormonelle balancer og ubalancer. Jeg vil derfor gerne lave en lille meditation til ære for alle os kvinder, der befinder os i disse år. Vi ved, at meditation og vejrtrækning fremmer roen, accepten og velværet i kroppen. Så hvis du vil være med til meditationen, så sæt dig stille og roligt ned med ret ryg. Og sæt dig bare til at slappe fuldstændig af. Det er helt okay. Man kan godt en gang imellem tage et par minutter ud og stå af ræset. Det gør ikke en til et dårligere menneske, en dårligere kvinde, en dårligere mor, en dårligere kone. Alt er godt. Du tager en dyb indånding ind igennem næsen og helt ned i maven. Og igen ind igennem næsen og helt ned i maven og ånder ud igen. Nu flytter du dit fokus til din vejrtrækning. Det eneste du skal lige nu er at slappe af. Prøv at mærke, om din krop slapper af. Prøv at mærke, om skuldre er afslappet. Om kæbeled er afslappet. Om du sidder godt og behageligt. Det er det eneste, du skal tænke på lige nu. Og så træk vejret stille og roligt. Det er okay, hvis der kommer tanker. Det gør der automatisk. Bare lad dem passere. Hold ikke fast i nogle tanker, der måtte komme. Bare sid helt afslappet. Tag en dyb indånding igen. Og fald dybere og dybere ned i ro og afslapning. Mærk, hvor dejligt det er. Og bare slap fuldstændigt af.
Bare være helt stille. Træk vejret stille og roligt. Alt er godt. Du befinder dig i nogle år, hvor din krop regulerer sig til dit nye liv, til din næste livsfase. Du må godt lade være med at varte alle op. Du må godt gøre tingene nemmere for dig selv. Du må godt slukke for ting, der stresser dig, og du må også godt sætte dig og slappe af en gang imellem. Du må gerne sige nej. Mærk din kapacitet. Mærk, om du har lyst. Hvis du ikke har lyst, så lad være. Det er dit liv. Ær dig selv. Gør det, du har lyst til. Og intet andet. Bare sid helt stille og mærk, at du bliver mere og mere afslappet. Mere og mere afklaret. I disse år er det noget helt normalt, at man mærker sin krop og alt det, der sker i den, meget mere, end man måske tidligere har gjort. Det er helt normalt i en regulationsfase, hvor mange hormoner spiller ind, at man mærker mere, end man plejer. Alt er godt. Det er helt normalt. Du bliver mere og mere afslappet. Måske oplever du angst i disse år. Måske har du aldrig før oplevet angst. Angsten kan du undgå, hvis du accepterer den som værende en naturlig del af et system, som kører lidt på overload. Derfor er det så vigtigt at stresse af. Derfor er det så vigtigt at sætte sig, som vi gør nu, og slappe dybere og dybere af. Det er helt normalt, at der kan opstå angst, humørsvingninger og andet mentalt under overgangsalderen. Du er 100% sund og rask. Det er bare din krop, der beder dig om at acceptere dig selv. Du er nu i et stadie i dit liv, hvor du mere eller mindre er tilbage til at være dig selv. Måske er dine børn voksne. Måske er de flyttet hjemmefra. Måske føler du dig lidt ensom. Måske er du lidt selvmedliden. Har du lidt selvmedlidenhed? Det er alt sammen helt normalt.
Mange af os har brugt mange år i vores liv på at være mødre, koner, dem der vartede op, dem der sørgede for, dem der organiserede og dem der gjorde. Tag en dyb indånding og slap helt af. Dybere og dybere. Du mærker nu måske, at dit stressniveau er væsentligt lavere end i den periode, hvor du bare gjorde. Det er helt okay. Dit liv har forandret sig. Dit liv er i stor forandring. Det er helt normalt. Alt er godt. Tag en dyb indånding. Helt ned i maven. Og pust ud. Slap dybere og dybere af. Accepter. Lær din kapacitet at kende. Og lev efter den. Du vil ofte opleve, at når du siger nej, når du siger fra, når du fortæller, hvordan du har det, jamen så forstår alle det. Det er helt okay. Du er nøjagtigt lige så dejlig, som du altid har været. Kære kvinder, accepter den fase, du er i nu i dit liv. Omfavn den og vær klar til, at du snart træder ud på den anden side, hvor du kan leve godt igen. Alt er midlertidigt. Alt bølger. Alt bliver godt igen. Tag en dyb indånding og slap dybere og dybere af. Tro på dig selv. Ær dig selv. Elsk dig selv. For det dejlige menneske du er. Altid har været. Og fortsætter med at være. Uanset hvilken fase du er i dit liv, så er du stadigvæk dig. Tag en dyb indånding. Begynd at bevæge dine fingre og dine arme. Mærk, at du ligesom kommer tilbage igen til overfladen. Åbn stille og roligt dine øjne, hvis du har haft dem lukket. Og sig hej til dagen. Jeg håber, du får en super dejlig dag. Tak fordi du vil være med her. Jeg håber, meditationen vil hjælpe dig. Ha' det rigtig dejligt. Hej.